Jamen, hvad er der sjovt ved håndsprit? Altså, jeg er imponeret over, at I har så meget håndsprit her. For I er nogle af dem, der har høvlet til jer. Fordi vi har ikke særlig meget derhjemme. Men der er en der, der står en derovre. Jeg kan se to kasser af det, der står derovre. Derovre er noget kasse. Der er en bunke toiletpapir. I har også sygt meget toiletpapir over i bunke. De har et kæmpe lager af toiletpapir. Det er her, alt toiletpapiret er, folkens. Håndsprit og toiletpapir. Det er blevet hugget af sofa-skolen, som har det hele fanget herinde. De er nu grinende, de prøver at løbe væk. Der er en, der prøver at løbe væk herinde. Så vil jeg lave sådan noget, tror jeg. Ja, okay. Så hvordan? Der er ikke toiletpapir over i hjørnet. Det er bare noget, jeg fandt på, fordi jeg vidste, I ikke kunne se det. Og derfor kunne jeg begynde at snakke om det. Til gengæld har de rigtig meget håndsprit herinde. Det er absurd meget. Ulovligt meget. Ulovlig. Jeg tror, der kommer nogen fra politiet snart og henter alt det her håndsprit.